Det er lige nu den 8. oktober, og vi flyttede ind i lejligheden den 1. oktober. Og jeg ser enormt træt ud. Man kan vist roligt sige, at det er tydeligt, at jeg ikke har sovet fantastisk. Og det har været nogle super trætne dage på det sidste. Men det skal ikke stoppe mig for at filme en lille video i dag. Jeg tænker, at jeg laver sådan en første... Jeg skulle lige sige første dag i lejligheden, det er det overhovedet ikke. Men jeg tænker bare, at jeg vlogger i dag. Vi er nogenlunde begyndt at komme på plads, så jeg har fundet et overskud. Og jeg har fundet... Ja, jeg har fundet et overskud for at filme lidt. Jeg vil gerne lige have styr på det sidste her, så der ikke er flere flytteklasser i lejligheden, fordi det dur jeg ikke til at kigge på i lang tid. Og så har jeg fundet et tæppe, jeg bare må eje, som skal være under spisebordet. Så det glæder mig vildt meget til at komme hjem, eller Christian får lidt hjælp af hans kammerat Kasper til at hente det. Så kan jeg endelig få det tæppe. Men har jeg simpelthen så rart at være og føler mig allerede hjemme. Altså selvom der er rod, og selvom der er ting, der ikke er gjort, så synes jeg, det er et dejligt sted at være, og der er god energi. Jeg glæder mig til at komme på plads og få mit eget lille skrivebord, så jeg kan sidde og redigere alle de her videoer. Det er den mest tågede dag, jeg længe har set i dag. Lad mig lige prøve at vende kameraet op. Det her, det er altså udenfor lige nu. Der er så tåget i dag. Helt vildt. Hvad har vi her? Er du blind? Okay. Christian er i gang med at lave morgenmad og filmer selv. Du har også bare lavet morgenmad altså hver dag, siden vi flyttede ind. Ja. Du er mega god. Ja, god. Jo, du er. Ej, så kan du ødelægge min clips. Nå, sorry. Jeg har lige siddet og fikset nogle fejl og mangel liste, fordi det får man altså, når man flytter ind i en ny lejlighed, så skal man rundt og kigge alt igennem og se, om der er ridser i væggen, om der er ridser i gulvet. For ellers så er det sådan noget, man kan bøde lidt for, betale for, når man flytter fra lejligheden igen. Og sådan er det bare. Så det skal jo gøres. Det er blevet gjort nu. Og så er der snart med. Jeg synes, det her æg, det er bedst, hvis man lige tager det af lidt før. Fordi ellers bliver det bare sådan helt tørt. Man kan se, det er sådan helt creamy her. Der er morgenmad, og jeg skal have to. Jeg skal have en, fordi jeg skal tabe mig lidt. Nå. No. Jeg har fået en pakke lang. Vi har lige hentet pakke til Christian, og nu er vi hjemme igen. Jeg er på vej på trappen. Der er simpelthen så tomt heroppe lige nu. Kasper har lige været forbi, som jeg lige nævnte tidligere, fordi at Christian skal hjælpe Kasper med at filme noget til hans kanal. Så var Kasper så sød, at han lige kunne hjælpe os med at hente det der tæppe, jeg talte om, og så skal Christian have en anden kommode. Det er de ude at hente nu, og så kommer de hjem lige om lidt med tingene, og så skal de ud og filme. Og i mellemtiden har jeg lige sat noget tøj over, og jeg er i gang med at gå og rydde op i hele lejligheden, fordi er I klar over, hvor meget man roder, når man også er i gang med at flytte? Fordi så flytter man rodet fra et andet rum til det ene og frem og tilbage. Super kaos, men ting skal gøres. Så jeg tænker lige at gøre klar til, at jeg kan få tæppet hjem. Ja, må vi se, hvad der også skal ske i dag. Jeg har lige sat mig foran et skab her. Og i det her skab, der er fyldt med jakker. Meget specifikt vinterjakker, som jeg har haft. Jeg har været lidt en samler, når det kommer til jakker. Nu er vi jo så heldige, at vi har et depot, så jeg behøver ikke at smide ting ud, og jeg behøver ikke altid at give det væk. Jeg kan godt gemme det i depotet, se om jeg kommer til at savne det og tage det op igen. Men ellers synes jeg lige, at jeg skal have nogle jakker væk, at jeg får dem ikke brugt. Og der er nogen, jeg overhovedet ikke går med, jeg ved, jeg ikke på den måde kommer til at gå med, fordi de er lidt for store. Især efter jeg også har haft tabt mig en del, så synes jeg godt nok ikke, at alle ting sidder på samme måde. For eksempel noget som... Den her jakke. Den her jakke, den kan jeg bare ikke skille mig af med. Jeg vil ikke skille mig af med den, men jeg kan bare ikke passe den længere. Den er simpelthen bare blevet for stor. Den er så sindssygt flot, og så har den sådan et... Ja, I kan godt fornemme den lidt her. Den sådan går ind i taljen, og så går den ud. Ej. Jeg skal nok komme og samle det op en dag. I kan godt se, at jeg er lidt til specielle jakker måske. Det er situationen, jeg kigger på lige nu. Så har drengen lige været forbi med Christians kommode, og ikke mindst også det her tæppe, jeg har kunnet... Ja, tager ikke lige, at det her er okay. Det her tæppe, ja, som jeg gerne vil have under spisebordet.
Tror I godt bare, at jeg kan tage bordet? Kan jeg bære det selv? My god. Jeg tog det. Det var da ikke så svært. Skal det bare lige på plads først? Så er det kommet under bordet. Så skal jeg bare lige have stolene på plads også. Det her, det var de helt gamle dækservietter. Vi havde nogle superklamme til gengæld. Men vi havde nogle blå her til den gamle lejlighed. Og så har vi de her læder nogle. Jeg synes bare ikke, de går lige så godt. Men jeg beholder dem helt bestemt, fordi de kan sikkert bruges til noget. Dem her har jeg de ting mig at gøre rene, og så kan Christian få dem op på sit kontor. Så er det kommet på plads her. Men nu skal I se, jeg har købt dem her. Jeg har købt 4 af dem, fordi jeg tænkte, at det ville gå sindssygt godt. Til bordet og ikke mindst tæppet. Vis jer her. Vi er altså ude i, at der er 19 dele, jeg skal i gang med her. Lad mig komme i gang, så jeg ikke bruger hele dagen på det her. Jeg har lige sat mig ind til ham her. Kasper er gået igen, og så, ja, de har lige siddet og åbnet lidt Pokémon. Hvis der er nogen, der spiller Pokémon online, så kan I lige få den her. Okay, dem har man godt nok fået et par stykker af, der må jeg. Okay, der tror jeg ikke, der er et vintage-kort bag i så. Det var en skodpack. Altså, fed nok kort, det var virkelig, men det var virkelig dårligt. Anti. Den skulle du have gemt. Ja. Filmer du bare lige skrue den mest skæve skrue i hele verden. Jeg hader det her. Jeg bliver så sur over det her lort. Nå, det gør du. Ja. Du er slet ikke til at have mere at gøre. Sådan noget her... Du skal til at slappe af, eller så skal du have noget berolig medicin eller et eller andet. Det er fandme lige før, det. Jeg skal samle sig. Hej, smuk. Står lige og laver lidt mad. Mm. Ja, det er meget tæt på den her skænd, det vil jeg. Ja, så jeg kan prøve lige at gå lidt længere tilbage, så. Thank you. Står lige og laver lidt mad. Så, ej. Er det dig, der hældte det op til mig, hva'? Nej, det var en anden, der kom herind og gjorde det lige før. Tak. Og til mig. Skål. Skål. Lyden gør sådan lidt åbenbart. Maden er blevet serveret med få. Du er sædedumme, og det ikke kan holde til mig. Vi kan hurtigt have en lille taste test. Og så lige en citron. Christian er helt vild med halloumi. Det er altså ikke, men jeg synes, det smager sådan lidt funky. Jeg vil ikke sige, at jeg er helt vild, men det er godt.